Ja, det væsentlige er jo, at vi sikrer os nogle kendte, stabile rammer for vores service og vores anlæg til næste år. Vi viderefører det aftaleniveau, vi havde for servicerammen i 2011 i 12. Og vi får gennemført en lang række styringsværktøjer til at sikre muligheden for at overholde budgetter på hele det sociale område, specialundervisningsområde. På beskæftigelsesområdet skal vi nu kigge på afbureaukratisering osv. Og det skal samlet set være med til at frigøre midler til den borgernære service. Det, jeg er mest tilfreds med, det er, at vi får taget hul på IT-udvikling i folkeskolen, på digitalisering af undervisning, der skal gøre det mere professionelt og kræve mindre forberedelsestid at undervise børnene. Det er et godt skridt i den rigtige retning, 500 millioner til det. Dernæst så er der, at vi får taget hul på afbureaukratisering på beskæftigelsesområdet, som har været efterlyst af kommunerne i mange år. Det kommer vi til at gøre en mega indsats for i de kommende år, og det skal også frigøre ressourcer til den kommunale beskæftigelsesindsats.